Kornby. Prydgenstand typisk doneret af den velhavende ægtemand til den kredsende viv, for hvem status og udseende er af afgørende betydning. Denne betegnelse har hjemsøgt de sidste to generationer af SLK. Nu er Mercedes klar med en helt ny version, som skulle give baghjul til alle fordommene. Den seneste SLK, jeg prøvede, det var tilfældigvis en 350'er af sidste aftapning. Den havde direkte styretøj og skarp sportslig undervogn, og den var rent udsagt fantastisk. Så det, jeg selvfølgelig er mest spændt på, det er, om Mercedes de formår at fortsætte den gode stime med den helt nye model. Og da det her derfor ikke er nogen cabrio-test, men en banetest, så skal vi selvfølgelig have taget på. Hvis du først én gang er blevet kaldt konebil eller frisør Porsche, så er det altså ikke sådan noget, du bare lige slipper af med igen. Faktisk, så svarer det lidt til det der med, når pigerne synes, du er flink. Det bliver aldrig sådan rigtig fedt, vel? Der er en sjov tendens til, at selvom man har slået ESC'en fra, så er det ligesom om, at når man kommer ud over en eller anden overstyringsgrad, så går den altså ind og kolder motoren alligevel. Og vi har i hvert fald ikke på vores lille tekniske team været i stand til at kunne slå den lille sikring fra. Om det er en konebil, det vender vi lige tilbage til. Men man kan i hvert fald sige, at med det her EC-system, så er det lidt som om, at din kone hun i hvert fald altid er med i passagersædet. Den gør det der konsekvent, du. Om kabinen der er der kun én ting at sige, og det er, at den er kanon lækker. Det her stål og de her lækre luftdyser inspireret af SLS, det fungerer. Den er klasser over forgængeren. Men du får så også lov at betale for den. Hvis vi kigger lidt i prislisten, så koster bilen her 1 million om Chevrolet Spark. Det vil sige 1.085.000. Men hvis vi så kigger på side 1 over ekstraudstyret, så kan vi se, at den har læder nappa til 41.347 kroner. Den har den lækre metallelak til 15.862 kroner. Det betyder, at bilen her den koster lige omkring 1,4 millioner. Og det er lidt et problem, når vi snakker om det her med sportsvogne, fordi for 1,4 millioner kan du for eksempel få en C63 AMG eller GYS, en BMW M3. Den er 3,5 liters V6, og det er en helt ny konstruktion. Og den er altså virkelig fremragende. Hvis man skal sige noget, så må det være, at lyden godt kunne være lidt mere rumlende og knap så anstrengt. En 6-cylinder motor den er koblet til Mercedes' kendte 7-trins Cygitronic gearkasse, som er en klassisk automatgearkasse, og altså ikke en dobbeltkoblingsgearkasse, som der for eksempel ligger i en SLS. Og den fungerer sådan set rigtig, rigtig udmærket. Problemet er, at det den er allerbedst til, det er det der med at cruise ud af villavejen og give sådan lidt moderat gas. Når du kommer ind på en snæver og racerbane som Sturup er, så begynder den at opføre sig lidt underligt, fordi når du kommer rigtig hurtigt ind i en kurve, og du gerne vil motorbremse i gearne, så nægter gearkassen i 9 ud af 10 tilfælde og giver dig det gear, du kommanderer ved at skifte palerne. Til gengæld, og det kan vi lige prøve at se her, hvis vi lige prøver at se, får den ned i tredje, så går vi ind i den lange kurve her. Til gengæld, så når vi kommer ud af kurven herop og giver fuld skrald, så giver den et ryk, når den giver op. Og det er meget mærkeligt, fordi det ryk vil du egentlig meget hellere have, når du giver ned på vej ind i svingene, men det får du altså ikke. Når det så er sagt, så må man sige, at det her er en ekstremt velafbalanceret lille vogn. Medstyrende bagvogn, direkte, let, men præcist styretøj. Man behøver aldrig at tage hænderne af rattet på en bane som Sturup. Jo. Og lige man lærer den igen. Og det er måske i virkeligheden et meget godt lille statement, fordi sådan var den gamle faktisk også lidt. Man skal lige ud af pressen en par gange, før at man rigtig kommer til at kende den. Og så finder man ud af, hvor skarp og samtidig omgængelig en lille sportsvogn rent faktisk er. Spørgsmålet lød, er det her stadig en konebil?
Og jeg vil sige, som den kører i dag herude, nej, det er ikke en konebil. Faktisk, så vil vi på bilmagasinet gerne aflive den myte nu. Fra nu af, der er SLK ikke længere en konebil. Den stafet, den kan Z4'en fra BMW få lov til at overtage, fordi den kører ikke nær så sjovt, som SLK'en gør nu. Nu har vi jo kun kørt den store 350'er her i Danmark, men hvis du gerne vil vide lidt mere om, hvordan resten af modelrækken kører, de mindre og frem for alt billigere modeller, så tjek det nye bilmagasinet. Her har vores mand Jens Peter Lange været i udlandet for at køre hele bataljen. Det nye bilmagasinet, det er på hylderne lige nu.